Hej og velkommen til del 2 af det Final Challenge 100 kills. Det er lige Viggo fra fremtiden, der siger det. For jeg valgte simpelthen, at det er video nummer 2, fordi ellers vil den blive for lang. Skriv i kommentarfeltet, om I tror, vi klarer de 100 kills, eller vi giver op. Skriv i kommentaren. Jeg håber, I nyder videoen. I næste game sammen med Maddie. Johansen. Nej, det er ikke mit navn. Godt. Og vi har 51 kills. Det er skide godt. Ej, det er det her lorte med fy for før. For helvede! 51 kills, det er bedre end 0, så vi kører bare. What the? Det er fordi, jeg tænker, hvis der er lige nogen, der kommer fugle der i luften, så det er gasset på vejen. Ja, hvor tit skal det lige? Så siges, jeg har prøvet det så mange gange. Skide til herne. Nå. Hvorfor bruger døren, når man kan bruge væg? Jeg bruger mere dør. Nå, jeg er også der. Den er nederen, den er nederen. Det kan godt være. Kilsen neder. Ja, det er der. Der er helt orange. Så det er jo bare det. Bag dig. Sorry YouTube was not copyright. I'm not know it. I'm just singing. Okay. Respawn alert. Are back in action. Hvad? First cash out triggered by the steam. Ja, der var den. Okay, godt aim. Crazy aim faktisk. Men hvis jeg bare var der. Okay. Okay. Men det har vi den. Siden hvornår? Siden i går. Nå, men hvad? Jeg gav dig nu et stø, hva'? The steamrollers have respawned. Let's see how they bounce back. They look determined. Watch out, the Ultra-Rares. Så render de lige i mit knude. Undskyld mig, hvad gør de? Ej, du kæft, det gør de jo, David. Nå, vi har Der er ild. Det vil jeg ikke. Det siger, at det er en knudegranat. Au. Tæller assist også. Nej. Det er det ikke godt. Okay. Nej, det ved jeg godt. I'd say, oh, how pointed it weren't so cliché. Okay, nice, vi går. Jeg sidder ikke godt her. Det er gas. Du kommer op til mig, så. Nej, jeg er ved at dø. Ja, okay, men op gassen væk, tak. Jeg lukker lige mig selv ind. Nej, Reber, mand, det er Reber! Okay. Nej, så når Ja, nå, den ikke har den. Woo! Hvor vi har 6 kills, slap af. The Ultra-Rares Ja, are men playing vi for kunne have keeps. They've snagged the match's first. What? That was a masterful stroke. Absolutely remarkable. What the fuck, siger de for stemmer? Ja, det er også det, jeg har sagt 8 gange, men det sker hele tiden for dem. Men det sker kun for dig, ikke for mig. Pushing into vault 2, it's the Det mighty. er det specielle. Ja, fandme! Hvis den er vej. Kan du komme forbi? Fanden der også, mand. Kom så. Boom. Man kan ikke se mig nu. Oh. Plukke det hele vejen op. Sukker bliver! Using gas grenade. Ej, det må jeg faktisk nok ikke sige, fordi jeg har tænkt på lidt bandeord på russisk. Stop Time krig! to defy gravity. Our Ja, stop krig! Lad nu være med hele tiden at gå ned, min lille lortemik. A long-awaited return to the arena for the mighty. Okay. the payback. Ej, for fanden, hvorfor gjorde det der? Der er en ny dag der. Steamrollers need to stay alert. Der er low gravity.
steamrollers keep it steady. Cash out Gravity, initiated. ikke? Hvad fanden sagde du egentlig? No ammonite. A reminder that our contestants What? will not experience Okay, bro, se mig bare muscle sindssygt. atrophy or What? skeletal deterioration What? during our low gravity event. Man fanden kunne tage den hele derovre fra. In the arena. Okay, what? Sealed by the mighty. That could be a game changer. Pas lige på, at der er en sniper. 3, 2, 1, headshot. Nå. Et stø! One contestant doesn't seem to like rigid structures. Wonder how much will stand when we're done. Sudden stop for the steamrollers as they Vi skal bare suffer a stoppe new vores team media wipe. på den også. Scotty, if I were them, I'd be steaming. Au, au, au. Using gas grenade. Og den røg ned, eller? Okay. Ah, fuck! Jeg er i gang med at skrive vores teammate, jeg vil ikke snakke om det. Jeg... Nice. That was a wild one. Game show event now in the books. Nej, der er teammate! Vores teammate får den. The mighty are re-entering the arena. Nej. Fuck noget lort, man. Jeg fik det lige til. Sizzling victory for the Okay, vi fik 10. Well Op på done. 61, And op with på that, 61, mand. We'll see you next time at the finals. Ja. Hvis den her... Hvis videoen ikke bliver gennemligget, jeg bliver så sur. Jeg er bange for, at jeg kan stoppe optagelsen. Crasher hele lortet bare, fordi den er så stor. Hvis det sker, ikke? Shit, nu ikke. Seriøst, men det, hvis det sker, ikke? Og hele optagelsen forsvinder. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg gør. Så er vi simpelthen inde i næste game. 51 kill... 61. Så er vi simpelthen inde i næste game. Here we go. 61 The action kills. begins now. Vi mangler, hvad er det? Godt 39. matematik. Det er godt matematik, det der er. Så var det forkert. Så tager vores matematik, der det bare op i skolen. Nå, nu kan jeg se på, hvordan man ikke ser regn. Vi så var der. Ja, hvem var det dog? Shit. It started, and the overdogs draw first coins like clockwork. Overdogs filing into Vault 1. Using gas grenade. Wow. Så bliver jeg bare stejset med svær. Det er da også dejligt. Ja, det er da også for et sigtekort, den der her. Den der jeg bruger? Den har sgu normalt set på. Kom nu med det. Fuck, han er irriterende. Jeg har ikke engang fået det eneste kill endnu. I'm reloading. Død. Okay, men han er bare kassen ligge, Så venter vi til, når andre kommer og tager. Det er et rigtig godt sted, hvor alle vil gå. Jeg var teammate tager den jo. Det er faktisk lov til. Jeg vidste, der er kommet næsten hele hold her. Død. Ej, hun er så low. Og så Victor her, kan han gøre det? Teammates back. Just witnessed our first team. Vi kan du så også lige tænke på, at der er tid på. The Overdogs are back in the arena, folks.
Ja, vi vil gerne have, at det her tid bare, den her kamp bare skal gå i fuld overspil. Det er, hvad det gør overhovedet. Nej, jeg spørger bare. Jeg løb kun. Sorry, teammate. sagde det til mig. Nej, men det, nu kan jeg ikke lide det. Ej, slap af. Vi fik lidt kills på det. Død. Jeg går fra venstre der. Jeg håber ikke, jeg er blokeret der. Det gjorde du slet ikke. Er der inde? Giv mig den fuck. Okay, teammate, what the fuck? Making an exclusive. Nej, jeg hoppede lige ud over. Kommer jeg tilbage? Ja, du er der. Jeg har dig. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg skulle også lige til at hoppe. Pointed on route. Det er sådan bare noget, man bare tænker, man gerne vil. Follow me. Det er godt. Ej, jeg sætter mig lige her. Jeg kan lige se. Jeg kan søge stå igen. What? Den falder. Eller gør den? Det er jeg ikke sikker. Another team wipe for the overdogs. They're off their game today. Grenade set. Nice. Det er sådan fight. Jeg revive vores teammate. Og jeg tror, det var dig, der var det. Nej. Toxic gas set. Jeg går klar herovre. Vi skal bare søge. Nej, vi skal ikke for noget. The overdogs just made Ja, Nej, den er ikke der hernede. Den er... Vi skal ned. The line fighters better stay sharp. jeg er død. Jeg er næsten død. Serious cosmic debris. Og hvordan ser han også? Hvor mange havde vi egentlig før, Mads? Var det ikke 51? Vi har 61. Ja, 61. 61. Fanden er jeg? What? Yikes. Team wipe for the live wires. Scotty, it looks Så like their vi wires får den i hvert fald ikke. The overdogs Nej, orange får. robbed another team's cash out. definitely not a defensive strategy. Der er mange derinde, så det er bare fighting time. Ej, så sidder de bare på hjørnet. Ej, nu må jeg være lidt mere klar. Let's see whether they can. They're sinking Jeg har gasset rummet. into this competition. Games should have been wrapped. Can the contestants stay sharp? Ej, men jeg gjorde noget skade. Okay, nu må de flyve der. The Okay, live så det er wires are pink. crowding into Hvor mange vault pink er 2. der? En. En, ja, nice. Skal du slå det? Nu er der to. Det er bare at løbe. Bare tag løbet. Det er du så god til. Det kan jeg ikke lide, du sagde. Det er her. Det synes jeg var meget disrespectful. Relocating. For det er det. I got the box. Hvad siger med døde? Au, han blev buet, og det er jeg også i gang med. Pas på bue på skytten. Hun er meget god. Så vil vi bedre. Er vi dog det? Miko! Åh, fuck, der er så. Aha. Cash out in progress thanks to the ultra rares. Ja, du er fandme ikke dernede, fordi du er fandme højt oppe. Op på højeste etage. Viggo, jeg håber fandme det der sådan der. Hvad var det der? Jeg går lige herover. Nej, jeg bliver faktisk herover. Og så er jeg lige ved sådan en tynde, der kan gå i lige. Okay, fuck den så. Shit, det skulle bare ikke være herinde. Hvor skal vi? Nej. Vi skal også have dækket for vinduerne. Der sker noget nedenunder. Eller vi skal have dækket for vinduerne, så vi ikke kan blive snipet ind. I hvert fald den her.
Så står vi bare lige i perfekt positioner. Dræb den. Jeg gør det bare det samme. Okay, jeg blev ramt. Jeg er død. Jeg er nødt dø, fordi de... Nå, det kan jeg ikke. Så mig ikke. Død. Men han er så god ham der. Det er så irriterende. Hvem er det? Kom med knivene. Så var vores smidt der 800 km væk. Bro. Okay, bro. Nej, han dør ikke. Okay. Vi har 9 kills. Ja, men orange, jeg har den lige nu, så det er godt. Hvad fanden laver pink? Risky moves reap rewards. Står i et hjørne. Nej, teammate, du misser. What the f***? Eller går du efter? Nej, du... Ej. Jeg nogensinde har set. Bro misser lige så meget aura. Ja, de får det. Yep. Nej. Pink. Hvis Pink. mate nakker, jeg bliver rasende. Yeah! Ja, tak! Her er den her. Jeg er lige ved at gå ud over ham. Rehearsed, Scotty. The live wires are showcasing exceptional teamwork here. Og så tød teammates. Fedt. Det er så, vi kan lide det. Jeg skulle lige sige, at du var meget lav der. Altså, hvad? Sådan gik fra 100 til 46. Det vil jeg gerne tro på. Bare fordi jeg siger yes. Jeg må synes, det går. Det må jeg ikke sige noget. Det er jo bare sådan, det er med sammen. Hvad? I'm pretty sure we'll witness even more unbelievable moments. Hey, Hvordan får vi den nu? Jeg har lavet en bagudgang. Chris! Jeg er på 4. Så det er næsten op. Der er fandme mange veje. Bro, Simon bliver ved med at dø. Ej, ja, det er fandme det er det irriterende. Ja, jeg kan altså se Pink er derhenne. Yep. What? Nej. Men den ryger ned. Bro, det er kun os, som har fået den jo. Ja, så er det egentlig. Jeg har fået for mange kills. 9 kills stadigvæk. Det er okay. Det bliver lagt for 9 kills i sådan 2 minutter. Har vi det? Nu er nogen i gang med at få den. Men så står der en deroppe. Bro, Malte, den gik lige fra 100 til 35. Hvad? Mik gik fra 100 til 30. Ja, men der er ikke engang i gang med tanden fra os. Forresten, sorry min lyd. Det er virkelig irriterende. Hvor tager de den egentlig ikke? Enig. Det er bare løb. Når de ikke tager den, så skal vi få den bare løb. Sparks might fly if they cross paths with the live wires again. Men de tager den faktisk ikke. Hvad er der galt med dem? Måske har de samme challenge som os. Løb, som du aldrig har løbet før. Ja, vi får den. Vi har fået den. Ja, der er faktisk 2 Død. Jeg er på 10 kills nu. Ja, jeg døde til ham med sniperen. Ham med sværet! Og til med døde til ham med sniperen. Min mic blev lav igen. I stedet for, jeg går ikke råbe, jeg døde til ham med sværet. Jeg skal sige, jeg døde til ham med sværet. Jeg døde til ham med... Hvorfor siger mit livet? Jop, hvor er slort. The overdogs are dropping into Vault 4. Det er okay. Ej, jeg prøver at ryge over.
Nå. Eliminations are piling up for a contestant out there. Let's see how far they can take it. Vi går vel på B, tror du ikke? Go grenade out. Jeg ved ikke, om jeg kommer ind der. Quad kill. Someone's getting promoted. Jeg ser dem begge. Malte? Åh nej. Malte! Men de går de efter den her. Ja, det gør de. Ja. Sniper. Hvor fanden er de nu? Og vi har i mindste fået en ny mate. Har vi det? Men hvad fanden går de egentlig efter? Lige nu løber de bare rundt med den. Jeg ved det ikke, altså. My anxiety. Viggo, det kan også være copyright. Ja. Jeg er faktisk ret sikker på, at der er nogen, der har sagt, at det ikke er copyright, når man selv synger det. Nogle gange er det faktisk. Nogle gange er det The ikke. ultra rares are back. Det kommer an The på, om det lyder overdogs så need to stay perfekt. on alert. Looks like Der er nogen, payback. Ja, okay, så det kommer ikke til at være copyright. Nej, nemlig. Der er nogen, der kan lyde som specifikke sanger eller sådan. Ja. Det var sådan noget, vi skal spille sammen. Commence to cash. Okay. The overdogs looted a cash out. Copyrightet. One skilled play can change the Men game. hvad? Han er faktisk copyrightet med musik. Hej. Yep. Oh my fucking god. 100 stopsange, for eksempel. Han copyright den. Den Okay. vil vi gerne synge. I savner det bare en grøn. They got me. Beskyt mig for fanden! Hvad skal jeg gøre, der ikke? Beskyt mig, det vil jeg have, du skal gøre. Det er det, jeg lige sagde. Hjælp! Hvor fanden er det der? Nu var der ikke nogen, der kan knive efter mig. Det er svært med ikke games, men meget tilfælder. Time for our contestants to dig. Viggo, har du set lidt til dig tilbage? Ja. Åh, nå. Hvis I kunne revive mig, så kunne jeg godt nå at gøre noget nakken. Ja, det er lidt svært, når du er nede ved fucking ping. The ultra rares lose Ja, det er lige derude. Det er fucking lige meget. Vi fik 11 kills. Men mindre vi når hen og får denied at the doorstep. Det blev dog meget svært. Shout Steel just got shut down. 100 meter. Ja. Det er lidt svært. This is it. 30 seconds left. Men vi kan nå det. Fordi det er ikke ovenpå mere, så nu skal vi bare gå igennem alt det her. Fanden, hvad? Hvor er de her? En død. Jeg er også på en. Jeg er blind. Jeg er død på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvordan. Okay, vi fik 14 Okay, kills. 12. Nej, 14. Holy shit, vi nåede sgu sådan lige 2 kills der. 3, Så 14, 4. 14 plus 61. Det er 75. Okay. Vi mangler 5. Nej, vi mangler 25 kills. Vi mangler fandme ikke 5. Vi mangler 25. Det er 2 gode games. 2 gode games. Vi skal bare have 13 og 12. Så er det fint. Nå, vi ses bare i den næste game. Vi har 75 kills. Vi siger 2 fanden games laver du? mere, så går det fint. Vi regner med 2 games. Så vi kan skrald som altid. Så Welcome to Quick Cash. Our contestants Eller 5. will need to gather the cash faster than the rest. If they 1000 roll first, they can kills. Ej, hvad er en jump pad? Ej, det kunne jeg vælge at As Scotty said, it's Hvordan kunne du ikke se det? and hopefully Du skal ikke kunne lov for mig. Fanden lyser den så godt? Ej, det mener du ikke. and they've started to wire back vault one. Ej, jeg er så low. Ja, mand. that first elimination by the Boundless isn't just a play, it's a statement. This match is
Nå, nå. Jeg har dig! Var det dansk sportsmusik? Bro, jeg nåede ikke engang at være i live i 2 sekunder. Eller hvor vi hænger for et kende nu, og vi skal have 12. Så, ja. That's our first team wipe, marking a pivotal moment. Altså, der er ingen, der har taget Noget bold. er meget, synes The jeg, Mighty stikker op. took that hit straight on. Hvorfor? Jeg kan ikke overskue så mange kills mere. 25 mere. Hvor tager orangen egentlig ikke? Men det er 25 kills mere, det skulle da mange. Ja, ja. Det er ikke så The mange. Mighty have Vi har respawned. allerede taget Let's see how 75. they bounce back. Ja, altså, du skal aldrig give op til sidst. Better be ready. Fordi så er det dumt. Så er det ikke været spild. Så vil jeg hellere have, at du gav op i starten. Men prøv, vi har ikke fået nogen kills endnu. Nej, det er også starten af gamet, bror, mand. Ja, der har vi Kai allerede fået 2. Og 40. Og hvor mange har vi nu? Nothing. 2 og 40. Så er det kraftigt i hul. The Boundless are looking to make a name for Yes! Et kill. Så giver jeg ikke op alligevel. Bare fordi vi fik det ene kill. Hvad fanden var det der? Ej, jeg lige gasser mig selv. Det var mig, der gassede jer. stealing that. Nej, jeg gasser også mig selv. Okay, bakker. Nu skal vi hejle det. Jeg måske lige åbne en dør her. Dækker jeg. Jeg vil gerne lige ødelægge her, så man ikke kan komme op. Vi kom. Vi har Så 3 meget. kills. Ja. Ja. Der kommer en. Død. Jeg har ikke så meget liv, så jeg dør lige med. Der er en af livet måske. Ja, heldigvis ikke. Det var ikke et teammate heldigvis. Det er vi vant til dog. Har du fået et kill egentlig? Ja, vi har 4 kills. Ja. Kan vi lige få 21 mere? Kan bare lige få... Nej, for det er det. Alt der gas! Det er mig. Ja, det ved jeg godt. Jeg skulle stadig skade på mig. Jeg gør en eller anden. Jeg gør skade på en eller anden. Jeg ved ikke, måske var det dig. Nej, det var jeg ser ham. De fyrer. Jeg nakker også ikke. Ja, nej, det var også ham, jeg snakker om. Hvad fanden skete der? Så vi har 5 kills, det er så godt. A team wipe mishap for the Boundless. Special delivery. Jeg er fejl, han er så low. Ja, han har vel også. Showing the Hall of Shame. Men de når ikke at få, for der er gas der. Er du sikker? Ja, så mange gas der. Okay, vores teammate har godt aim. 6 kills, jo. Bare de har 6 mere på 14 minutter, det kan vi godt. Det kan vi så meget. First cash out goes to the Mighty. Let's see whether they can keep that Godt. Hvem går han efter? Han går efter dig. I just Nej, Nej, det gør han ikke. Han går efter... Du er meget nemmere at Nej, jeg var... It's going to be such a blast. Make the wrong move and you'll see what I mean. If Er you det get en person? eliminated, you'll be going. Bro, der er lidt en person lige her. Jeg er ikke kendt ved dig. Bro, jeg er død! Hvad laver vores teammate? Vi kan tage den. Okay, du... What the fuck? Hvad er det her? Du dør så Tag den hårdt. selv! Jeg vil ikke have det alligevel! Jeg vil gerne få den. Bare gem dig i græs, så de kan ikke se dig. Det plejer at virke normalt. Nej, bare. Du er så død. Jeg kommer. Space, bare husk, hvor han kan skyde. Men jeg kan jo slet ikke finde ud af at skyde. Nej, Nå, så er jeg fandme lidt ondt. der står en lige foran os. Nej, han kan skyde mig ikke. Hvad er det, kunne du redde mig? Nej, okay. Nej. Shit, så sætter du også bare ind til den. Seje personer kigger ikke på eksplosionen, jeg er ikke sej dog. Du må ikke tage kækken i kisten. Jeg vil bare lige gæsse om bare lidt. Det er ikke mig! Eller det er ikke dem, det er mig. Hele taget falder.
De kommer bagfra. Tak. Jeg dør dog sikkert. Jeg har allerede 7. Close call. A contestant steps up to keep their cash safe. Der er gas. Der er folk, der... Jeg ved ikke, om der er folk faktisk. Jeg sagde bare noget. Jeg gør skade på en eller anden måde. Død. Tak, Melle. Jo, du dør. Nej. Se. Nej, jeg vil sige, prøv at tage den. Stopper. Jeg kan ikke se noget. Jeg gassede rummet. Jeg tror, vi står gasset den. Nej, han fik den. Fuck, jeg hører mig smag. Og du døde til sig selv. Ja, okay, vi har fået 8 kills. Vi skal bare lige have 4 mere. Kan I ikke lige gå ind og tage den? Jeg er pink eller bare orange. Jeg så lige der. Han ser ham ikke noget. Nej, det må være med. Han er fejl, men han er god. Nej. The mighty demonstrated strength in this bout to claim the win. Thanks again to our sponsors and to our viewers at home. Kunne være bedre. 83. Vi kan faktisk godt nå for 17 kills på en game. Er du sindssyg? Hvis vores mening er mega irriterende. Nå, vi ses bare i den næste game. Så er vi simpelthen ende i næste game. Og vi er oppe på 83 kills. 83 kills. Ja. Hvor mange mere kan vi få? Det kan jeg ikke. Fedt. Går vi for kassen, eller lader vi andre få den? Det ved jeg ikke, for jeg er lidt bange. Nej, det er også røg. Jeg fik en. Der er en stor... Og det var dig, der dræbte mig, selvfølgelig. Og jeg har et kill. Har jeg også et kill? Nå. Jo. Det har jeg tænkt til. Jeg dræbte dig. Hvad laver vores teammate? Det ved jeg ikke. På. Så er det ikke lige det der mærkelige dyk. Hold on, you're back in no time. Hold on. Han dør. Okay, no time. Nå. Fuck, han døde hårdt. Han vil bare duk. Så var han bare færdig. Both sagde no curveball, no nothing, just straight up gas. Så hvor er den? Nå, lige nede under. Nå, den er sgu da herovre. Hvorfor går vi ikke hen til A? Fordi før man lige vej over til Og nu går de hen mod den anden. Okay, fedt. Det gør de. Død. Det var mig, der fik ham. Ja, kom til A, kom så. Kom derhen. Jeg kan ikke komme igennem. Der er dør. Jeg har lavet hul i væk. The boundless are setting the pace. They've begun the first cash out. Døren, den er urolig nu. Hvem den er urolig nu? The Vogues are back. Team respawn. Der er hul i væggen. Det var ikke min skyld, det der. Det var dem, der gjorde det. Den går lige stille i stykker, den går... Mit liv. Nej, vent. Okay, bro, vi har 2 kills. Det er ikke så godt, når vi skal have 8 eller 9 i hver game. Jeg blokerer lige her. Det er bare stort. Hvad er det, jeg blev skudt fra? Der er han fra. Au, gas! Død. Nej! Han var stor. Nej, gå det ud. Med en gun lige frem. Ja, hvad svært. Yes, no go.
Vi har 4 kills, med 4 mere, og så Jeg blokerer. 4 mere, så har vi fået 8, og så er det skæbst til dig. Det kan vi godt. Ja. Nice. Til med. Ben får bare ret meget. Ja, som jeg kom low til ham. Når du døde vores teammate. Død. Du sidder godt der. Ja. Jeg gasser. Nej, fordi så har vi ikke nogen til at holde øje. Okay, bro, vi har 5 kills. Ja, okay. Ja, sådan der, vi fik. Ja, okay. Død. Au, au, au. Wow. Der er 2 mere derude. Okay, så kommer Big Boy også fra lige. Ah, han har skjold. Fuck off. Big up. Ja, det gør jeg. Jeg tænker bare, at jeg står heroppe. Jeg står bare heroppe. Så bare vent til vi kommer. Det er bare beamet. Jeg ser bare den kæmpe blå ting, jeg er sådan, hvad fanden er det der? Bliver du hivet op? Ja, ligesom aliens. Nej, det er en laser. Det er en fucking laser. Ja, det er meget sejere. Our contestants need to stay light on their feet to avoid attracting some unwanted attention, as our orbital lasers event is still active. Okay, det er jo fedt. Men for fanden også, altså, på min teammate. Ja, det er der lige dræbt 2. Wow. Det var vores teammate, han er autist. Ja, det. Fanden er det godt. Nu prøver en heal. Hvad laver du? Går du søs efter mig? Vi kan jo respawn om 8 sekunder. Football. Nu spawner om 7, 5, 6, 4, 3. Malte, vi har fået 8 kills. Nu skal vi bare have 9 kills til næste game. Og så er vi klar til challengen. Hvad nu, hvis vi ikke gør det? Lad os bare få 18 kills, 17 kills i det her game. Kan vi? Vi kan sagtens. Jeg lader være med at tage den. Fuck. Wow, hun er skudt bag mig. Malte, jeg mener bestemt, at vi kan gemme den optagelse. Jeg er så sur. Dage på at låse den optagelse. Fortune favors the bold, Scotty. We're at the end of this game show event. What a spectacle! I'm reviving. Jeg bliver revived. Hvad er jeg? Ja, jeg står heroppe og sådan lidt gør ting. Hvor siger man død? Ej, han er så low. Jeg går efter ham. Fanden du af? Nå. Der er nogen meget tæt på at lyde som om. Nej. Nå, men for fanden også. Du dør. Der når jo ikke dør der. Hvordan dør du? Jeg ved bare, at vi har 10 kills, og vi mangler kun 7. Og vi har 10 minutter. Det kan godt ske. Men vi mangler kun 7 kills. Hold on to your det er muligt! Siger det bare. Der bliver revive lige nu. Fedt. Nej, nu gør jeg ikke.
their stride. They're down again. Bare ping for her, så. Så er det fint med mig. Ja, for vi mangler kun 7 kills. dig. Mangler kun 7 kills. Og du har fucking 4 assists, så du har fået de kills i dag. Og jeg har fået de 2 kills også for assist. Så Men hvorfor gik vi egentlig efter den? det ved jeg ikke. Jeg har ikke forstået. Wow, jeg smiler! Du døde? Nej. Nu gør du. Vi har stadig 5 minutter. Smæk nakken! Jeg mener det, jeg hader vores spil over i piloten. Han bliver ved med fucking steal-killen, det er irriterende. Ja, det er os, der skal steal-kill, ikke ham. Og vi mangler 7 kills med det. Ja. Det kan vi godt. Der var det, jeg kunne lige så lå. Alle mennesker, der er bare Nantes. Det var en til, nu mangler vi kun 6 kills. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med den her. Jeg kan sådan deroppe. Var der en boy heroppe på trappen, i stedet for en opsamling. Jeg tager ham. Hvordan er jeg ikke faldt med? Jeg kommer i det nu. Død! Okay, nice, bro. Vi mangler Hvert kill tæller. kun 5 kills. Hvad skyder vi efter? Det var sige... Det var så low. Nej. Freaky boy. Shit. Jeg har den. Nej, det må gerne blive selv. Ja, det ved jeg godt. Jeg tog den bare så orange på den. Ja, fingeren! Nej, hvad er det, vi mangler? Kom. Vi mangler 5 kills. Jeg dræbte ham, der var i gang med at tage den. Nej, orange får den. Hvor fuck er pink henne? Vi mangler 4 kills nu. Jeg gider ikke tage et game for 4 kills. Hvad hvis vi ikke får de 4 kills i det game? Det bliver så rastet. Kan Pink ikke lige tage... Der er så ikke lang tid tilbage på den. Kan Pink ikke lige tage den? sammen, og så alle vi ser, de skal bare plukkes. Fordi det er dig, der er mig, der skal have den. Kom nu. Nej, det er Pink. Lad Pink gå. Jamen, jeg skudte bare lige lidt. Nå, det er ikke det. Der var jeg bare rulle i kills. Kom nu. Vi skal tage et helt game på 4 kills. Vi fik 13, 96, ja, 4 kills. Vi ses i næste game til 4 kills. Nu sidder vi inde i det sidste game, vi skal have 4 kills, og forhåbentlig et win til at slutte af på. In quick cash, it's all about the rush for riches. The team that gathers enough cash first will seal the win. That's right, Scotty. It's all about speed, strategy, and a whole lot of cash. Removing obstacle. Wow, der var hele vejen. It's official. The teams have sized it. This might get crazier than I expected. A little crazy is good. Let's see how this unfolds. Thermite out. Til 1! 1 ud af 4, kom nu. 2 ud af 4! Reloading. There's our first team wipe, and it's not a pretty one. Viggo, jeg kan godt høre dig. Viggo. Nej, hvad? Stop the way. Jeg rammer ikke. For fanden det også. Yes.
Hvordan står de til kills, Malte? Kan du lige tjekke? Vi har 3. Sindssygt, vi mangler 1 mere. Og vi har 16 minutter. Danke, teammate. Sådan der. Vi har 4. Mener du det? Yep. Kunne vi lige få et game for afslutte? Så jeg vinde et game, ikke få et game. Så bare lidt ekstra game. Hvad har jeg lige? Jeg måske lige spare mig selv inden. Efter det her skal jeg heller ikke spille Fire flere måneder. Seriøst? Stop. Jeg lyder sådan, are you for real right now? Men for fanden, hvor fanden kom han fra? Best sniper, bro, du bruger... Bros navn er best sniper og bruger engang en sniper. What? Vi kan gå nu op, Nej, det er godt. Hvorfor de har den? Jeg tænker ikke på et andet. Nøj! Og teamet går efter dig. Moving. A long-awaited return to the arena for the socialites. Vi går. Hvorfor? Ja, jeg er død! Amen, what the fuck? Den 2-hitter! Hvor er penge henne i det her spil? Der, godt. Okay. Hvordan er det i gang med talen? Men jeg havde... jeg fik den igen. Okay, nu får penge. Hvor er henne i det spiller? Cash out station has been robbed by the Vogues. Wow, that was a bold play. Ej, vi får den ikke. Jeg skal gå... Hvor er den? Lige herovre. It's good to see them again. Seriously, Det kan vi ikke endnu. ready if I was a Vogue. Our first cash out goes to the Vogues. Sådan der, så hvis der kommer ild, så er vi fucked. Momentum going. Nej. An imposing performance. Nej. I've gotta say. The high notes are squeezing into Vault 2. Okay, hvad var det? Okay, jeg blev bare... Jeg er lige klar med kills, men vi har fået nok. Can't keep the rhythm. They've been Lad os bare vinde, please. Vi har fået 100 kills. For hvor mange games? For mange. Men det er ikke på... Jo, vi er faktisk på over 100. Vi har... Ja, nej, virkelig, Viggo. Vi har... Er vi det? Vi er faktisk på 103. Looks like the socialites could be Ja, in men for vi some lader bare være med det. Jeg venter lige. Fuck, hvor sjovt. Det er det værd, jeg har det rigtig sjovt. Du har lige gasset. Du gasser mig! Jeg er ikke en jøde! Det var dig, der kastede gassen, din knap. Og jeg tror ikke, det jeg sagde, det der med jøde kan være med i videoen. Hvorfor? Der er jøder. Det er lidt racistisk. Jøde? Hvorfor vil du gøre Nej, jeg siger, at jeg... Viggo, jeg sagde stop med at gasse mig. Jeg er ikke en jøde. Hvad? Nej, Viggo, vi vil virkelig tage chance med, at din video bliver fucking... Nej, jeg tager sgu ikke jagt. Okay, nu ved jeg, hvor det er henne af i videoen. Så kan jeg tænke det hele igennem. Okay, han er der. Han, Viggo, okay. Kan man have med gennem skovscenen? Nej, men man kan faktisk skyde derned. Viggo, har du ikke nogen ting, du kan sende ned til en gasgranat måske? Cash out back in Vogue. Det kan du fandme. Shit, jeg fik faktisk en kill på det første. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke, fordi jeg er fucking død. Jeg fik 2 kills på gassen. Wow. Han er 1 HP. Hun er 1 HP! Jeg har bare lige stået og sagt, at det er 1 HP.
HP, og så begynder bare at skrige. Hvad snakker du om? Jeg skreg ikke. Kim, tag mig nu bare. Jeg tror måske, at Pink får den. Tror du? Bare et gæt. Men mindre I skynder lidt. Go for a steal on A. Hvor fanden er den? Ja, i bygningen. Jeg vil sige tak. Vi fik 110 kills. Jeg vil sige tak, fordi I har sat med. Vi fik 110 kills. Jeg håber, I lyder. Ja, vi gør aldrig det her igen. Tak til alle dem, der har set med til nu. Ej, jeg klipper den nummer 2. Nå, men jeg vil bare sige tak, fordi I set med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi i næste video. Og vi gør det igen.